Hej og velkommen til Fjæles Engleoplæg fra midt uge 19 til midt uge 20, 2018. Jeg har allerede trukket kortet. Og det er denne engle, der er forbi her i dag. Embrace change. Tid til forandring. Tag imod forandring. Tag imod alt det, der byder sig ind. Der er lækkert, idyllisk, lyst, smukt. Det, der vil dig det bedste. Det, der vil højne dig, det, der kan højne dig. Og udstrål, hold fast i din udstrål, hold fast i din tiltrækning, hold fast i, hvem du er, hold fast i det, du står for. Om end du kan stå inde for det, skal jeg sige. I den her tid handler det om lyset, det forår. Der er mange lækre farver, der kan ske en masse gode ting i de her energier, men det kan også gå den modsatte vej. Så via drej dit liv, via din valg, dine ønsker, og manifestere i øjeblikket i denne tid især, både også på småt, små ting, små veje, også de store, men især også småt, fordi det handler om at tage imod energiforandring, som stadig er i gang, ved at du manifesterer på småt og på store plan stadig. Altså du viser universet, hvad vej du vil, du viser englene, du viser dine guider, hvor du skal hen, så ved de, hvad de skal arbejde med, de ved, hvor de skal tage dig hen af, de ved, hvor de kan hjælpe dig, støtte dig, bakke dig op i medgang og modgang. Så gå i lyset i øjeblikket, gå ind i kærlighedens spor og følelser og mærk livet, i højere grad i denne tid. Du begynder at kunne mærke dig selv altså tættere igen. Du kan have følt, at du har ikke kunne mærke dig selv i et stykke tid. Måske på on and off. Du har følt, din guidning har været væk on and off. Både fra englene og måske også fra dine personlige guider. Det kan have været i længere tid. Sådan en dag eller to dage ad gangen. Nogle gange her de sidste par måneder. Og det skyldes jordtransformationens energier, at de ikke er kunne komme helt tæt på dig. Men nu kan du igen mærke kærligheden til dig selv forhåbentlig. Du begynder at kunne mærke dig selv i hjertet igen. Din balance begynder forhåbentlig at indfinde sig. Ellers bør du tage nogle vejrtrækninger. Arbejde med at komme ud og få dyrket noget motion, så du får en god grounding. Meditere. Gør alt det, der er godt, for at komme ned i kroppen og ej op i tankerne. Det, du skal op i tankerne, er intet andet end lige at hente en inspiration eller en intuition, som også kan mærkes. Tankerne skal bruges til, at du kan skabe. Det vil sige, at du kan få en idé via en tanke, du kan få en idé via en følelse, så det er derop. Ellers så skal du egentlig ikke være deroppe. Du skal befinde dig nede i din krop, nede i din sjæl, så du mærker trivselen, du glædes. Du lyser, du kan udstråle, du stråler. Jeg får naturen ind over den her tid. Jeg får selvfølgelig det forår. Gå ud og bring dig selv ud i at opleve nogle bedre ting. Ønsk for at opnå bedre ting. Træf valg for bedre ting. Træf valg for mere at være mere social igen. Åbne op for at komme ud og opleve endnu mere. Måske også gør dig klar til store ændringer. Du er måske i forandring lige nøjagtigt i den her uge. Der sker måske store ændringer i dit liv, og det kommer og opstået alt ud fra dine egne valg og ønsker. Husk at kommunikere i det bedste sprog, i en god balance i den her uge, så der ikke sker misforståelser, da vi sjæle jo er forskellige. Men hold fast i dig selv, skal jeg sige. Hold fast i din tro på dig selv. Omfavn din forandring. Se og indse, at du er i forandring. Du har forandret dig. Og alt det, du forandrer dig til, er det, du tiltrækker via her, nu og her og fremadrettet. Så gå efter den bedste proces, den bedste udrensning, væk med det gamle for eksempel. De bedste valg. Formå at forvalte dit bedste valg, konstruktive valg, opbyggende valg, seriøse valg, ærlige valg, over for din sjæl, over for din mission,
over for det, der kan bringe dit liv det ærligste og bedste og kærligste, skal jeg sige her. Ja, du må godt stå, og du må også godt gå ud mere i verden og vise dig frem, hvis det er det, du gør på en eller anden måde i eget potentiale. Vis dig selv frem, vis din kunde frem, vis dit potentiale, talenter, vis den sjæl, du er, det, du står for, det, du rummer. Så det handler om at komme ud i verden i denne tid og dele mere dig selv. Dele mere dig selv, skal jeg sige. Og det kan være professionelt, det kan være via familie, det kan være via job, dit job, du står i, at du måske begynder at kræve, at til din chef, hvorfor kan jeg ikke få noget mere ansvar, eller et eller andet, for at lægge nogle tilbud ud, sende nogle tilbud ud, foreslå noget, komme med din indsigt, kommunikere. Det er en stærk tid også at bruge kommunikation her i den her uge, og i den her tid. For husk, at alt, hvad du sender ud i verden, er det, din universet og din guide og engle arbejder ud fra. Og der er god og lys styrke på, at de ved dig det bedste i øjeblikket. Så der ligger lidt til dig, lidt arbejde her. Og det var det, hvad englene skulle sige i den her uge, og vi ses i næste uge.